Ubrugelig. Ordet faldt som en tung, kald stein i det stille rummet. Erik så ikke engang op fra laptoppen sin. Han trængte ikke at råbe, for akten i stemmen hans var skarpere end noget skrik. I årevis havde jeg været limet i dette hjemmet, den som bar alle de usynlige bekymringerne, den som plejede faren min i hans sidste, tunge måneder, og den som altid satte mine egne drømmer til side for, at Eriks ambitioner skulle få al pladsen. Men for ham var jeg nu bare en udgiftspost. En kvinde, som ikke havde bragt med sig en imponerende arv, eller en fedt bankkonto efter farens bortgang. Han så på det gamle, vejrbitte snedkerværksted i skovkanten som en skamplet. En værdiløs rønne fyldt med støv og skrot, som han krævede, at jeg skulle sælge for småpenge for at dække hans næste investering. Hvis du nogen gang har følt dig kvalt af andres forventninger, eller om du bærer på en indre styrke, som ingen andre ser endnu, så er denne historien skrevet for dig. Bliv med mig videre, for det som sker, når den skjulte sandheden kommer for en dag, vil ændre alt du troede du vidste om retfærdighed og magtbalance. Hvis du kender dig igen i denne kampen for åbelig set for den du egentlig er, så inviterer jeg dig til at blive en del af vort fællesskab. Det er her vi anerkender hverandres sande værdi. Jeg husker, hvordan hænderne mine skvav, da jeg knyttede kåben tættere rundt mig og gik ud i den bitende kulden den kvelden. Erik havde netop givet mig et ultimatum. Sælg værkstedet inden ugen er omme, eller find dig et andet sted at bo. Han troede, han havde knust mig fuldstændig. Han troede, jeg var fanget uden udvejer. Men i lommen min brændte den lille, uanselige nøkkelen faren min havde givet mig på dødslejet. Ikke åbne den tunge kisten under arbejdsbænken, før du føler, at du ikke har noget andet valg, havde han hvisket med en stemme tynd som papir, men med øjne som glødede af en hemmelighed. Når verden føles, som om den falder sammen, datteren min, vil du finde ud, at jeg aldrig forlod dig tomhændt. Jeg ante ikke da, at det som ventede bag den morgne døren, ville få Erik til at skælve af anger og give mig en magt, han aldrig kunne drømme om. Døren til værkstedet knirkede i protest, da jeg pressede den op, en lyd, som skar gennem den tunge stilheden i skovbrynet. Inde i rummet stod tiden stille. Lugten af sagmug, linolje og gammelt lær slog imod mig som en varm klem fra fortiden. Dette var farens fristed, et sted Erik altid havde hånet som en legeplads for en mand, som aldrig lærte sig værdien af ægte penge. Jeg lod fingrene gli over den grove arbejdsbænken, dækket af et tyndt lag med støv, som glitrede i månelyset, som sildrede ind gennem de skidtende vinduesrutene. Hvert hak i træværket, hvert værktøj, som hang pænt på sin plads, fortalte en historie om flid og tålmodighed, værdier Erik aldrig ville forstå. Jeg satte mig på hug og skjøv til side nogle tunge sækker med sagflis helt inderst i hjørnet. Der, delvis skjult under en gammel præsending, stod den. Kisten var lagget af mørk eik, forstærket med jernbånd, som bar præg af tidens tand. Hjertet mit hamret mod ribbeina, da jeg førte nøkkelen ind i det rustne hullet. Med et tungt klik gav låsen etter. Hvis du nogen gang har stået i et mørkt rum, helt alene, og følt, at hele livet dit er i færd med uændret retning på grund af en eneste handling, så forstår du den dirrende spændingen, jeg følte da. Hvis du føler den samme spændingen nu, skriv ordet styrke i kommentarfeltet. Lad det være et tegn på, at vi aldrig giver op, uanset hvor mye andre prøver at trykke os ned. Da lokket gled op, fandt jeg ikke guldmønter eller glitrende juveler, slik en kanskje ville drømt om. I stedet lå det stabler med gamle, voksforselede dokumenter, en serie intrikate blåkopier og en liten skinmappe. Jeg åbnede mappen med skælvende hænder. Inde lå det aktiebrev og skjorter på enorme landområder, jeg aldrig havde hørt om, sammen med korrespondance, som knyttede faren min til nogle af de største industriprojekterne i landet. Han havde ikke bare været en enkelt snedker. Han havde været den tavse arkitekten bag et imperium. En mand, som valgte enkelhed frem for prangende rigdom. Erik troede, han havde giftet sig med en kvinde uden midler, men sandheden var, at han havde sat ned på en arv, som kunne købe og sælge hele hans eksistens 10 gange over. Tårerne rant, ikke af sorg, men af en gryende, kald beslutsomhed. Han kaldte mig ubrugelig. Det var på tide at vise ham, hvem som egentlig sat med magten. Jeg satte der på det kalde trægulvet i timevis, mens månelyset flyttede sig sagte over de gulnede papirerne. Det var ikke bare ejendommer og aktier. Det var fars livsværk, skjult for en verden, som bare måler værdig i kortsigtig profit. Blåkopierne viste et revolutionerende boligprojekt, en vision om bærekraft, som faren min havde patenteret og beskyttet i 10 år. Ironien traf mig som et fysisk slag i magen. Erik havde i flere måneder desperat forsøgt at få indpas i et nyt konsortium, som skulle udvikle netop disse områderne. Han havde tryklet og smisket med investorer, uvidende om, at nøglen til alt han begærte lå i hænderne på den kvinde, han netop havde kaldt ubrugelig.
Han så bare en faldefærdig låge, mens han i virkeligheden stod foran porten til sin egen største drøm. Og jeg var den eneste, som havde nøglen. Hvis du nogen gang har blivet undervurderet af de, som burde elske dig mest, ved du nøjagtigt, hvordan denne indre flammen kendes. Det er en blanding af dyb smerte og en iskald, klar styrke. Hvis du tror på, at sandheden altid kommer for en dag, og at skjulte skatter venter på dem, som har tålmodighed, skriv ordet retfærdighed i kommentarfeltet. Det er vor måde at sige, at vi ser hverandre. Jeg følte en mærkelig ro sænke sig over mig. Frygten, som havde boet i brystet mit i årevis, fordampede og blev erstattet af en kalkuleret beslutsomhed. Jeg pakkede papirerne forsigtigt ned i skinmappen og låste kisten. Da jeg gik tilbage mod huset, så jeg lyset fra Eriks kontorvindue. Han satte sikkert der og lagde planer for en fremtid, han troede, han kunne diktere, uvidende om, at magtbalancen i dette ægteskabet havde skiftet for altid i løbet af en enkelt nat. Jeg var ikke længere den skøre kvinde, som bag om noget. Jeg var arkitekten bag min egen skæbne. Da jeg lagde hånden på dørklinken til vort fælles hjem, vidste jeg, at dette var sidste gang, jeg gik ind der som et offer. I morgen ville spillet begynde, og Erik havde ingen anelse om, at han allerede havde tabt alt. Næste morgen satte Erik ved frokostbordet, omgivet af papirer og en aura af overlegenhed. Han så knapt op på mig, da jeg kom ind på køkkenet. Har du ringt megleren om det skuret? Spurgte han. Stemmen hans var blottet for varme. Jeg har en aftale med banken på fredag, og jeg trænger den kapitalen som sikkerhed. Ikke vær vanskelig nu, du ved, at du ikke har noget andet valg. Jeg satte mig ned ret over for ham, roligere end jeg nogen gang havde været. Jeg så på hænderne hans, de samme hænderne, som engang havde holdt mine med kærlighed, men som nu bare var optaget af at gribe efter magt. Jeg sælger ikke værkstedet, Erik, sagde jeg lavt. Han lå en tør og hundelig lyd. Og hvad skal du gøre? Leve af savmuk? Du er ingenting uden mig, og det ved du. Det er i slikke øjeblik, når nogen ser dig ret i øjnene og fortæller dig, at du er ingenting, at du virkelig finder ud, hvem du er. Hvis du nogen gang har stået i en lignende situation, hvor din værdi blev målt efter andres succes, så vidt, at du ikke er alene. Vi bygger et fællesskab her for alle, som har blivet overset, for de, som bærer på hemmelige styrker og venter på det rette øjeblikket. Hvis du føler, at dette er din historie også, så er det, fordi den er det. Skriv ordet fri i kommentarfeltet, hvis du er klar for at opbryde lænkene dine. Jeg skrev en kopi af et af dokumenterne over bordet. Ikke det, som afslørte hele formuen, men en fuldmagt, som viste, at jeg var eneejer af det landområde, hans firma desperat trængte for sit nye projekt. Han tog det op med et irriteret suk, men etter hvert, som han læste, forsvandt farven fra ansigtet hans. Hændene hans begyndte at skælve svagt. Hvor fik du tag i dette? Stammede han. Han så på mig, som om han så et genfærd. Han indså pludselig, at den kvinde, han havde trukket på, når holdt hele hans professionelle fremtid i sin hule hånd. Men dette var bare begyndelsen. Han vidste endnu ikke om resten af arven, eller om det faktum, at jeg allerede havde taget en beslutning, som ville ændre livene vore for altid. Erik, det er ikke bare dette skyrtet, sagde jeg, og lagde resten af mappen på bordet. Han bladede febrilsk gennem papirerne, og ansigtet hans skiftede farve fra blækt til askehvidt. Han så tallene, de tunge navnene på selskabene, og den ubestridelige sandheden om, at faren min havde været en økonomisk titan, som opererede i skyggene for at beskytte sin sjæl. Han prøvede at rejse sig, prøvede at lægge armen rundt skuldrene mine med en stemme, som pludselig var fyldt af en falsk, skælvende varme. Kjære, jeg vidste ikke. Vi kan fikse alt dette sammen. Tænk på, hvad vi kan opnå som et team. Men jeg trak mig una, før han rak og røre mig. Kulden hans havde i årevis lært mig, hvordan jeg skulle bære min egen varme. Det findes ikke noget vi længere, Erik. Du så ikke værdien i mig, da du troede, jeg ikke havde noget. Nå, som du ser formuen, ser du fremdeles ikke mig. Du ser bare en ny investering. Du kaldte mig ubrugelig, men sandheden er, at det er du, som er overflødig nu. Han stod igen i ruinene af sit eget hovmod, mens jeg gik mod døren. Faren min etterlot mig ikke bare ejendommer og aktier. Han etterlot mig friheden til at aldrig mere trænge godkendelse fra en mand, som bare elsker magt. Da jeg kørte ud af opkørslen og så det gamle værkstedet i bakspejlet, følte jeg for første gang på mange år, at lungene mine fyldtes med ren, klar luft. Hvis denne historien rører ved noget ind i dig, er det fordi du inderst inde ved, at din sande værdi aldrig kan måles af de, som ikke evner at se dig. Dette fællesskabet er skabt for dem, som nægter at lade sig definere af andres begrænsninger. Hvis du vil fortsætte at udforske historier om menneskelig oprejsning,
og den stille styrken, som findes i os alle, så bliv en del af vores stamme. Ved at abonnere viser du, at du vælger din egen vej, akkurat som jeg gjorde. Hvis du er klar for at se, hvordan retfærdigheden udspiller sig i sin fulde kraft, vælg en af de næste videoer på skærmen. Der fortsætter vi rejsen sammen, ind i historier, som minder os på, at det aldrig er for sent at kræve sin egen skæbne tilbage.